Mor! Skal vi ikke have nogle flødeboller? Karen. Nej, det skal ikke flødebollerne. Jo, mor, kom nu. Kan vi ikke bare tage flødeboller i dag? Bare i dag. Nej, Karen. Nej, jeg vil ikke gå af. Kom, Karen. Karen, kom nu. Hold op. Kom så. Lad være, skat. Kom så, Karen. Karen, lad være nu. Karen, hold nu op. Lad være med at opføre dig sådan der nu. Kom, Karen. Vi har snakket om det der. Vi har snakket om det før. Stop. Kom så, Karen. Hej. Hej. Jeg så dig stå og fumle lidt med flødebollen derinde. Altså, jeg har alligevel så mange. Du vil ikke have en pakke. Altså, det er bare en pakke. Det synes jeg er sagt. Det var så lidt. Fik du alligevel din vilje, Karen? Rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. Karl, kommer du ikke ned og hjælper? Der er det jo med ned at spise frokost med i dag. Det er længe siden. Ej, har du hørt historien om Torben? Han har en fødselsdag her forleden, ikke? Nå, men altså Torben, han holdt fødselsdag her forleden, ikke? Og han havde købt, altså virkelig mange bakker med flødeboller. Og det med, han sat på køkkenbordet. Altså, at der var virkelig mange bakker flødeboller. Og så tror jeg, det være, ikke? Så kommer hans hund stormende ind i køkkenet og går bare helt amok på de der flødeboller. Altså, hvor typisk kan noget ikke lige være? Ej, hvor sjovt! Der har vi jo Torben. Når man taler om zonen, så skinner den. Kom, lad os sætte os over til Torben. Han er virkelig en rar mand. Jeg er sikker på, at du synes godt om ham. Hej Torben. Hej. Det er Stine. Gud, hej.
Tak for sidst. Fik du spist flødebollerne? Kender I allerede hinanden? Ja. Hvorfor har du taget det, Stine? Nå, altså Torben, jeg har lige fortalt Stine om dit lille uheld med hunden og flødebollerne her forleden. Ja. Ej, hvor har jeg grint meget om den historie. Det er simpelthen så sjovt. Altså, og så kommer hun bare ind og spiser alle dine flødeboller. Hun er bare stået der og arrangeret. Det er simpelthen bare det sjoveste, jeg nogensinde har oplevet. Jeg synes simpelthen, det var så morsomt. Tænk altså, bare hun spiser alle dine flødeboller. Tager du ikke lige tomaterne her? Selvfølgelig gør jeg det. Dejligt. Har du haft en god dag? Ja, men jeg havde en Kjeld Jensen i første time matematik. Ja. Ja, ham er du også glad for. Ja, det er mega dejligt. Laver sådan nogle skøre ting, ikke? Ja. Ja. Dejligt. Og ellers har det gået godt? Ja. Men mor, Ja. det er fordi, at jeg er ret sulten lige nu, ikke? Så kan jeg ikke godt tage en flødebolle? Karl, det er til aften. Karl, Nej, du ved godt, vi ikke skal have sukker i den mad. Ja. Karl, hold op med det. Ved du hvad? Nu skal vi hygge. Vi skal hygge i aften. Ej, den her Karl. Bare se i yndlingssang, er det ikke? Der var lidt at sige. Ja, godt Karl, jeg vidste du bliver det. Er du flov over din mor? Nej. Hvad? Nej. Nå, det er godt. Det bliver så hyggeligt i aften. Ikke Karl? Flødeboller. Ej, Karl, den er så god, den her sang. Karl? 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 Nå, men fik du spist flødebollerne? Undskyld. Sagde jeg noget forkert, eller? Du har ikke kørt det. Nej, hvad? Hendes søn døde for et halvt år siden. Nå. Altså, det var sådan noget med nogle flødeboller. Altså, man ved ikke så meget om det, du ved. Hun er jo ikke ligefrem den snaksalige type. Så, men måske også meget forståeligt. Det må være forfærdeligt. Men meget pudsigt, at din hund så ligesom valgte at knuse alle dine flødeboller også, var. Ja. Der var hvad andet de der flødeboller. Det er bare et park. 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 Flødeboller.